Det her, det er... Det kan også være sådan tre, der har lyst til at komme over i vores kompagni. Ja, det er også fordi vi har det sjovere der. It's just you and what you love. De har en føling. Lad os løse. Some bits of paper back on a pinpoint in the road. Det der var dig. Ja. Mule har jo udbudt op til kampen. De har optaget kampen. Så klar til stillingsskift. What is left of me at all? What is left if I fall? Vejen til trækker her bagop. Så trækker du langs skovkanten. Ikke for langt. Jeg synes stadig, hvor du er lidt inde i skovkanten. Trækker du op, så du kan få flanken. Næste opgave, det er så at gå Klart samlet i lovfærd, klart samlet i lovfærd. Klart samlet i lovfærd. Mål, indfaldsfrist. Retning af peger. Cirka 60 meter fra højre. Formation. Bredt over. Venstre for spor. Bredt over. Venstre for spor. Lina, I søger venstre om aksen. Hvem åbner bag? Ja, I søger højre. Jeg åbner. Så klar med det venstre. afslører en af fjenden, som er det nede på. Hold det nu. Og så samling af 20 træ der. Modtaget. Jeg har det døde træ her til venstre. Tak. Og så den sidste store træ her. Ja. Ja, jeg er glad. Føling 1 infanterist. Modtaget. Chef.
Du kender, hvor jeg har sikkerheden? Jeg har genordnet. Ja, nej, det skidt. Modtaget slut. Træerne er nærmest her. Kan du se det knude? Ja. Venstre begrænsning. Prøv at komme ned. Det gik fucking godt. Jeg fik skudt så mange skud. Jeg kom lige til at blive lidt her på et tidspunkt. Gjorde det klar ikke den. Få noget vand. Få genopfyldt vand. Som jeg oplevede det, var det fjenden, der anerkendte jer først. Er det korrekt? Ja. Det er bare sådan der. Det var elementet, der var i det. Det var surprise. Var det enten det ene eller andet, og det vidste Nana godt. At det skulle være det. Jeg var ikke så tæt på at se, om det var det, der skete, eller om vi bare anerkendte. Et delelement i det. Der var to muligheder i det moment. Der så ud som om, der var lidt hesitering først på mine folk, men jeg gør også, hvad var der faktisk noget, der skete der eller ej?